Jamen, udgangspunktet var for, at vi som fokuspunkt i en læreplan havde, at vi arbejdede med venskaber og konflikter. Og for at arbejde med følelser omkring, hvad følelser kan man være i som barn i forhold til venskaber med børn i børnehaven, eller når man er ude, og hvad kan det gøre ved en, så blev der taget billeder af børnene. Når de var i de forskellige følelser, der var mange overvejelser omkring det, fordi at der blev også taget billeder af børn, der var ked af det for eksempel, og de overvejelser omkring det, og hvordan man kunne arbejde med det bagefter for at have respekten for barnet. Men meningen med det var netop, at man så bagefter blev det til et vennespil, hvor at børnene kunne fiske billederne op og skulle finde markeren, der passede til, og i samme moment så snakke med dem om, hvad det var for en følelse barnet havde, og om de selv havde haft de følelser nogle gange, og hvad for nogle følelser det vagte i dem, når nogle af deres venner måske var kede af det, eller glade, eller sure, og den anden vej også rundt, hvad der kunne gøre dem kede af det, når deres venner gjorde noget mod dem. Så det var ligesom udgangspunktet for at snakke konflikt og venskaber, og hvordan kan vi løse det. Men da vi så havde fået det lavet og var i gang med det, der var jo som voksen en masse overvejelser netop etiske i, hvordan respekterer vi så de enkelte børn, når vi sidder og spiller, der er i følelsen på billedet, og hvordan virker det på dem, at det er dem selv, der er på billederne, for det var børnene i børnehaven, som vi brugte til det, som udgangspunkt på billederne, og kunne det være for voldsomt, når man sad og så et billede, hvor man var rigtig gal, hvis det var et barn, der måske ofte kunne have den følelse, hvordan virkede det så på dem, at de havde de følelser på billederne også, og blev det for tæt på, men det umiddelbare var, at det fungerede ok på det niveau, som det nu var et eller andet sted. At tanken bagved var bare at få sat ord på følelserne, og at billederne skulle være hjælp til det. Så på den måde fungerede det. En af udfordringerne var netop, at de kunne blive fanget i den følelse, de var. De kunne huske episoden, som det var sket i. Og så kunne de begynde at referere tilbage til det, og ikke så meget at tage udgangspunkt i at snakke om, hvad følelsen kunne gøre ved dem, og hvordan man kunne være over for sine venner, når de var kede af det eller sure. Men de blev mere fanget i at skulle den barnlige retfærdighedssans nogle gange, om ikke det var rigtigt nok. Altså, at det kunne være en faldgruppe, fordi de selv var eksemplerne, så kunne de blive fanget i episoden, hvis de kunne huske den, og det kunne de fleste alligevel. Så det kunne være lidt en udfordring nogle gange. Man kan sige, at selve måden at spille det på, var jo i tankerne ens, og det fungerede fint. Men smileyerne var en udfordring for dem, fordi at mange børn så det som en sol. De så ikke følelserne i det på den måde, at udtrykkene var der. Det var ligesom, de ikke kunne tyde. De kunne ikke tolke det lige så godt hos smileyerne. Jeg tror, det var for anderledes for dem i forhold til at skulle forholde sig til sig selv. Så den faldt meget hurtigt ned og blev rigtig svær at få snakket om ud fra at skulle forklare om ikke. Det blev meget detaljeret, at man skulle sige, kan du se det? Der kom for meget fokus på billedet og skulle begynde at forklare, i stedet for at de fik lov til også at komme på banen. Så det var udfordringen omkring det. Og der var ingen tvivl om, at børnebillederne gik lettere ind hos børnene. De kunne bedre forholde sig til det, end en voksen, der kunne sidde og være frustreret i en arbejdssituation. Den var for langt fra børnenes hverdag til, at de rigtig kunne forholde sig til det, men og kan man sige, børn tror jeg også læser børn anderledes, og mener også, de læser dem anderledes, så de kunne meget lettere kode følelsen af frustration hos et barn, end hos en voksen, der sidder og river sig i håret, så det blev for fjern fra dem også i forhold til de voksne. Den nyeste version er det, hvor det kun er rent børn, der er på, som man spiller følelsen. De bliver bedt om at spille følelsen. Det virker rigtig godt. Det virker forskelligt, kan man sige, fra aldersgruppe til aldersgruppe, at de ældste børn i børnehaven har meget lettere ved at få sat ord på, og spiller hurtigere med på den og får ord på sådan noget. Men de små kan faktisk også sagtens forholde sig til det. Også fordi, at billedet er så centreret, så det bliver fyldt ud for dem på en eller anden måde. Det bliver lettere for dem at se den følelse det nu, og det humør det nu er. De kan have svært ved at se, om der er forskel på at være drillesyg eller på at være nysgerrig, men hvert barn, som også at der er lagt op til, tolker jo følelsen, som de tolker det, og der er det super vigtigt, synes jeg også, bare at møde dem i det, som de ser. Men det gør også bare, at det giver mulighed for, at man kan brede det meget mere ud.